Har du svært ved at opretholde dit energiniveau i din træning, så er Carborace Electrolyt løsningen for dig. Carborace Electrolyt er et energipulver, som indeholder elektrolytter. Det er super smart, for du får både dine kulhydrater, du får væske, og så får du de her vigtige salte, der altså skal hjælpe dig med at genoprette væskebalance. Vores energipulver indeholder 3 kombinerede sukkerarter: isomaltulose, maltodextrin og fruktose. De 3 sukkerarter de optages i forskellige hastigheder i kroppen, og det sikrer dig en mere stabil energipulver, som du kan stole på. Carborace Electrolyt er særlig velegnet til udholdenhedstræning, når du altså skal være i gang i mere end en time. Opløs 50 gram pulver i 600 ml vand. I 50 gram pulver får du hele 47 gram kulhydrat, og så får du en lækker sportsdrik til din træning. Carborace Electrolyt kan også give mening, hvis du har svært ved at få nok energi igennem kosten. Så kan du supplere med Carborace for at sikre dig fyldte energidepoter til din træning. Carborace Electrolyt findes i mange forskellige forfriskende smagsvarianter. Så vælg din favoritsmag og få fyldt energidepoterne med Carborace Electrolyt.